Som mindre producent er en af de store udfordringer jo klart, at man lidt laver alting selv. Og det kan være både i forhold til at source sin egen råvarer. Jeg sidder i øjeblikket og er ved at planlægge en stor testproduktion op i produktionen i Sverige. Og det kan være alt lige fra at finde de her råvarer til at finde nogle andre kompetencer i forhold til selve produktionen. I rigtig lang tid har vi jo arbejdet rigtig hårdt på at lave nogle gode produkter. Og det er helt overbevist om, at det lykkedes os. Men det handler jo faktisk om mere end at have det gode produkt. Det handler om alle de ting omkring det også. Netop at gøre opmærksom på sig selv, at have de rigtige kontakter. Men også i forhold til til synliggørelse og markedsføring og salg og alle de her ting, som hører med til den proces. Og der igen kan det være rigtig svært i forhold til at have tid. Jeg kan huske, da jeg startede virksomheden, at jeg følte mig virkelig alene med alting. Jeg fik indmeldelsespapirer og alle mulige andre ting, som jeg sad med, og som jeg aldrig havde set før. Og jeg anede ikke rigtig, hvad de forskellige ting gik ud på. Og der kunne det have været rart at være lidt mere forberedt på de her ting. Og det er jo også noget med, at man måske via Fiducer kan gå ind og få den her information på, hvad er det egentlig, man skal forberede sig på. Hvad er det, der skal være på plads, når man netop skal gå ind og være en ny leverandør til en virksomhed. Lige nu er vi i fuld gang med produktudvikling. Vi er ved at lave nogle nye varianter og i vores sortiment. Og der sidder jeg og leder efter økologisk hakket kylling, og det har jeg gjort i nogle dage nu. Og der kunne det have været rigtig godt for mig at have et univers, hvor jeg ligesom kunne gå ind og enten lægge min request eller søge lidt på, hvem der måtte have sådan noget økologisk kylling, fordi det ikke er helt let at finde. Og det er jo igen det her med at prøve at hjælpe hinanden, og det er jo også interessant for de leverandører af kylling at sælge noget kylling til mig, så derfor er det jo rigtig vigtigt, at man har en anden platform, hvor man faktisk kan mødes. Når jeg skal sende produktinformationer ud til mine kunder, så foregår det meget manuelt, hvor jeg via Fiducer netop kan samle alting et sted. Og det vil gøre, at jeg sparer en masse tid, og det bliver meget mere overskueligt for mig i hverdagen.